For nylig så kom der et studie udgående fra Australien, et dobbeltblindet randomiseret studie. Det vil sige, at der er en gruppe, der får behandling, og en gruppe, der ikke får behandling, de får såkaldt placebo. Og det viser sig, at den gruppe, der fik behandling, havde en betydelig effekt på deres smerter og på deres bevægelighed efterfølgende, i forhold til dem, der så ikke fik behandling. Så har der forud for det været en del case-rapporter, som har vist en god effekt på behandlingen. Forud for begge de to ting, så har der været noget af det, man kalder lidt mere grundforskning, hvor at den administrationsvej, som medicinen kommer ind i hjernen på, er ret godt belyst i litteraturen efterhånden. Og de mekanistiske studier, der ligger til grund for at vise, at det signalmolekyl vil gerne vil hæmme TNF, at det er til stede i hjernen efter hjerneskade.